Jeg har ladet mig inspirere af en video omkring Power BI og Microsoft Dynamics AX, som jeg så, og fik lyst til at gennemgå det samme scenarie med Tableau, som er et analyseværktøj, og det ligger igen i år helt i top i Gartners magiske kvadrant. Her kan I se Tableau. Jeg starter med at connecte til min data, som kommer fra AX 2012 R3 Contoso Demodata. I den normale verden vil jeg connecte til SQL-serveren, men her har jeg en Excel-fil med data, som jeg er interesseret i. Her trækker jeg så min data ud, og Tableau har så selv lavet en join mellem de to tabeller, som jeg er interesseret i at benytte mig af her, fordi den kan se, at item ID findes i begge tabeller. Jeg vil nu have alle mine data hernede, og jeg kunne i princippet gå til mit worksheet, jeg trækker lige op her, og begynde at arbejde med mine data nu. Men jeg er ikke interesseret i at have alt for mange data, så derfor vil jeg starte med at markere alle de data, som jeg har her. Og det nemmeste her er faktisk at skjule dem alle sammen, og så vælge dem, som jeg gerne vil bibeholde. Så jeg kan så her se, hvor de kommer fra. Og det, jeg for eksempel er interesseret i, er item group name. Så den unhider jeg. Item ID er jeg også. Produkt navn. Så vil jeg være interesseret i COGS. Der. Jeg vil være interesseret i invoice date. Line amount, MST. Jeg ved så, at det er salget, så det kan jeg lige så godt skrive med det samme. Så har jeg styr på det. Så kunne jeg være interesseret i Retail Store ID. Og det tror jeg egentlig er det. Så kan jeg så gå tilbage her, og nu er jeg så klar til at lave mine analyser. Jeg kan starte med at tage mit salg. Her kan jeg så se, at der har den simpelthen lagt hele mit samlede salg sammen. Jeg kan klikke på Invoice Date. Her der har jeg mulighed for eksempel at se på alle månederne. Eller jeg kan se, hvis jeg vil se hver eneste dag for den sags skyld. Og her kan jeg så se, der ligger sådan lidt underligt salg langt ude. Hvis jeg laver det op til at se på nogle varer, så kan jeg se, at det gider jeg måske ikke rigtig have med i min analyse. Så fjerner jeg det bare. Jeg kan på en måde også vælge at bare se det måned for måned, altså uden at have år på, eller på alle mulige andre måder. Men jeg vil bare gerne se det sat over måneder, og så vil jeg måske i virkeligheden gerne se det som en linje. Jeg kan se mit gennemsnitssalg ved at lige hurtigt trække gennemsnitssalget over her. Og hvis jeg vil,
kan jeg formatere min linje til at være noget andet, og jeg kan sige, at jeg vil for eksempel se sådan værdien. Det kunne så være min første graf. Så vil jeg måske gerne se på lidt profit, og der har jeg jo så mine omkostninger her, og jeg har salget her. Så jeg laver et kalkuleret felt, som jeg kalder profit, tager salget, minus omkostninger, og så har jeg et nyt felt at arbejde med. Her kan jeg lave alverdens beregninger, som jeg overhovedet kan gøre mig nogle fantasi om. Men det vil jeg ikke komme ind på lige nu. Hvis jeg nu tager salg, profit og item ID, så foreslår den herover, hvad for nogle måder jeg kan se det på. Og der kan sådan en scatterplot for eksempel være meget interessant at se. Her har jeg så mit salg, og jeg kan se, hvilke item der skiller sig ud. Hvis jeg nu for eksempel gerne ville have produktnavnet på, så trækker jeg det hen på label. Jeg kan til enhver tid også gå ind og se de data, som ligger til grund for lige nøjagtigt denne her, det punkt her. Nu tog jeg så item group name med ud, og det kunne måske være meget interessant at se item group navnet, altså typen af item i denne her tabel også, ligesom at jeg har alle muligheder for at lave trendline eller ja, hvad som helst jeg kunne tænke mig at lave. Jeg tror, at jeg kunne tænke mig at have et filter med mine butikker. Så derfor så trækker jeg Retail Store ID her frem på butikker. Og jeg kan så vælge alle, som jeg har nu. Men hvis jeg laver et quick filter, så kan brugeren så selv vælge, hvilke butikker de eventuelt vil se. Og jeg vil så til hver en tid også kunne vælge, at hvis jeg for eksempel nu kun vil se, jeg vil så se Miami, siger vi, for at sige noget, der vil jeg så til hver en tid kunne gå ind og så eksportere lige nøjagtigt de data, for eksempel hen til altså almindelige cifre. Og så kan jeg så, hvis jeg ville, kunne jeg så typisk måske sende det til Excel og sende det direkte til butikschefen i den butik, eller hvad jeg nu ville. Jeg vil nu gå videre og lave et nyt sheet her, hvor at jeg for eksempel tager alle mine stores. Jeg kan så tage salget i dem. Det kan jeg selvfølgelig få vist på alle mulige måder. Jeg kan sortere her i det. Ligesom jeg kan så for eksempel hive profit hen på farve, så jeg ligesom har et overblik over, hvem gør det egentlig godt profitmæssigt. Jeg kan lave trendline. Nu kan jeg lige vende den om måske her. Ja, altså
Hvis jeg skal lave trends, så kræver det, at jeg har nogle dato ind. Så jeg vil gå ind og finde en invoice date her. Til måned. Og så igen, så kan jeg jo så vælge at tage alle mine butikker og se trenden på forskellige måder, alt efter hvad jeg måtte ønske på dem alle sammen. Det er måske så lidt uoverskueligt. Så derfor så tror jeg, at jeg vil tage den ud og bare se på mit salg for alle butikker. Nu kunne jeg godt tænke mig at se noget om, hvor stor en ordrestørrelse jeg har. Men jeg har ligesom ikke noget order-ID herinde, fordi det har jeg ikke taget med. Så jeg vil gå tilbage og finde mit order-ID i mine skjulte felter her. Invoice ID må kunne noget. For at være helt sikker på, at det er den, som er interessant, kan jeg gå herned på Describe. Og så kan jeg så se her, at det kunne godt se rigtigt ud, at det er noget order-ID. Jeg gemmer resten af filerne, eller resten af felterne her igen, men har nu order-ID, som jeg kan arbejde videre med. Det er her. Så kan jeg jo tage salg per order-ID her og se det. Og jeg kan så også til hver en tid igen gå ned og kigge på det underliggende salg på denne her ordre. Og det er jo en hel bunke, som de har købt i Boston. Nu vil jeg egentlig gerne se, hvad hver butik har af gennemsnitlig order-ID. Og jeg har ikke lyst til at kigge på alle de her order-ID'er. Og der kan jeg så bruge en ny feature, som er i Tableau 9.0, hvor at jeg kan gøre sådan, at jeg altid bruger order-ID selv inde, uden at få det vist. Ja, jeg prøver at vise det. Det er lidt nemmere på den måde. Det jeg gør, det er at lave et kalkuleret felt. Og det kan jeg jo så kalde gennemsnit per order. Her bruger jeg så den, der hedder fixed. Det som jeg gerne vil have skal være fixed, det er min order-ID. Den tager jeg her. Og jeg vil så gerne have min sum af salg. Og jeg mangler så at have denne her krøllede parentes, for at udsagnet rigtigt. Så længe at jeg har order-ID her, der vil de to være det samme. Det giver jo meget, meget fin mening. Det jeg nu kan, det er, at jeg kan simpelthen fjerne order-ID'en igen. Og igen, så har jeg så min gennemsnitordre, som er alt salget, er det samme som alt salget. Så er det, jeg kan tage butikkerne ind, og så kan jeg pludselig se, hvem er det, som har de største gennemsnit per ordre. Det kan jeg selvfølgelig se på alle mulige andre måder.
Og jeg kan også se, hvor stor er den ordrestørrelse, og ændre farver og gøre ved. Nu vil jeg lige hurtigt vise, hvor hurtigt jeg kan lave et dashboard. Her kan jeg altså se de forskellige ark, jeg har lavet. Og så kan jeg i princippet bare klikke på dem. Og så er alt her vil så være aktivt for brugeren, som ser det her dashboard. Tak for den gang.